Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video inden for Cashopeia. Det her det er episode 3. Vi har faktisk et stort projekt på programmet. Det har lige været solopgang. Ja, og vi står herude på den her altan, terrasse noget. Og ja, som I kan se, så har jeg en anden texture pack på, og det er også den, som jeg havde på i min PvP-video inden for PvP, som kom op for 2-3 dage siden. Så ja, det er jo nice. Jeg kan virkelig godt lide den her. Og som jeg også sagde i den video, så er det simpelthen fordi, at jeg har downloadet Minecraft 1.8.1, som jeg ikke har kørt med før. Jeg kører nemlig med 1.8, og 1.8.1, det kører altså meget mere smooth end det andet 1.8, så det er jo nice. Og grunden til, at jeg kan downloade det er simpelthen fordi, at da jeg spillede på Blox, så understøttede den ikke, at man havde den i 1.8.1, mens at serveren den var i 1.8. Men det gør Cashopeia, så det er super nice, at jeg kan køre smooth, og det kan jeg faktisk også i spawn, så det er jo dejligt. At jeg ikke kører med 8 fps. Her der er masser af køer, skulle jeg mene. Vi har 100 stykker cirka. Og en ting jeg lige vil sige, inden vi begynder den her episode, det er at Beak han har flyttet. Han har flyttet over et andet sted, fordi at... Han vil gerne bygge noget, hvor han fylder lidt mere end bare det her. Og det vil jeg egentlig også gerne, så... Så han følte, at han gerne ville flytte. Så jeg har egentlig alt det her for mig selv. Jeg ved ikke, om han har taget alle de ting, han gerne vil have med. Det skal jeg lige have spurgt ham om, inden jeg begynder at rate det hele. Skal vi lige tage et kig på spawn? Fordi at der er nemlig... Jeg ved ikke, hvor meget der er sket siden sidste episode, men jeg vil egentlig også meget gerne lige vise, sådan, hvor meget jeg lagger derovre siden sidste gang. Eller i forhold til sidste gang. Og så plus jeg jo også har den her lækre texture pack på. Jeg ved ikke helt med netherrack. Ser det nu også pænt ud? Og de her zombie pigments. I don't know. Jeg beholder den i hvert fald. Jeg kan meget godt lide tools og partikler og himlen. Og ja, bare i det hele taget alle de her textures. Jeg lægger en lille smule. Men det er heldigvis ikke lige så meget som sidste gang. Fordi at sidste gang, da jeg stod her. Wow. Der er en luftballon. Det snakkede Per også godt om. Men sidste gang jeg løb her, så kørte jeg med 9 fps, da jeg kiggede på de her får. Nu kører jeg altså med... Det er stadig lavt, men... Det er ikke lige så lavt. Jeg kører med 25. Det er heldigvis ikke lige så slemt som sidste gang, hvor jeg slet ikke kunne være her næsten. Og når jeg kigger herover, så kører jeg med 70. Så det er jo lækkert. Jeg ved ikke helt, hvordan vi kommer derop. Nu kigger jeg på fåren igen. Nu går den lidt nedad. Ja, skal vi lige se forresten, om der er nogen, der har købt noget i min shop. Jeg ved, Per han var derovre, jeg tjekkede den for nogle timer siden. Jeg tror ikke, der er kommet mere. Nope, der er ikke kommet noget nyt. Hvad er der ellers? Bum bum. Jeg skal faktisk vise noget. Og det er noget, som Per og Mathias, de har bygget. Det skal vi lige løbe over til. Det er over i Mesa Biome, herovre bagved. Så der løber jeg lige over. Nu kan jeg ikke se en skid for alt det her. Vi gør sådan her. Der løber jeg lige over, og så ses vi lige om lidt. Okay, nu er det bare lige med at finde, hvor det var henne. Jeg ved i hvert fald, det var her i Mesa Biome. Vi skal lige på en eller anden måde komme op på toppen, tror jeg. Det må være op på toppen. Så vi laver lige noget parkour. Sådan der. Og der kan I se det. Det var rigtigt nok. Det er heroppe. Jeg ved ikke, om I har gættet det allerede. Det tror jeg måske I har, hvis I følger med på nogle af de andre kanaler. Men... Det her, det er simpelthen Cashopeia Factor. Den har de bygget. Jasper og Mathias Danmark. De har bygget den her. Og jeg synes egentlig, det er rimelig fedt. Jeg ved ikke helt, hvad der sker for de her blokke, men det er da fancy. Det er da rigtig fancy, at de har lys og sådan noget. Jeg kan meget godt lide det. Jeg ved ikke helt, hvad planen var med det, men... Ja, jeg synes det er nice, og jeg synes lige, at jeg vil vise det til jer, sådan så I også har en idé om, hvad der sker. En anden ting, det er, at vi har fået bygget noget i spawn chunks, eller der er nogen, der har bygget noget i spawn chunks. Det ser nice ud med den her texture pack. Ej, hvor er det lækkert det hele.
elsker den her texture pack. Tror I, vi kan klare det her? Nej, jo, det kunne vi godt. Vi hoppede bare lidt for sent. Men I undrer jer sikkert over, hvad det her hegn det er til for. Og eller det ved jeg ikke, om I gør, men det gør I nu, hvor jeg har nævnt det sikkert. Og det er faktisk noget, som jeg ikke ved, hvad er til. Ja, det ved jeg ikke. Det, jeg har ingen idé. Jeg har virkelig ingen idé, men der er nogen, der har sat det op. Så ja, ja. Ja, ja. Okay, vi er nu over ved den portal, som jeg gerne lige vil vise. Og det er egentlig Spawn Chunks, som der er blevet bygget lidt i. Og den har vi fået sat en portal op med. Og som I kan se, ude i det fjerne, så har vi en iron farm. Og det er Fred, som er gået i gang med det projekt. Og han har også fået nogen til at hjælpe sig, eller hjælpe med det her projekt. Og ja, det har Per lavet en video med, hvor de viser lidt, eller hvor der er nogle clips, hvor de bygger den. Men den virker faktisk ikke helt, fordi der spawner nogle gange iron golems udenfor og sådan. Men lidt virker den der, og der kommer noget iron. Og jeg ved ikke helt, jeg ved ikke, om det er et fælles iron haløjse. Det tror jeg, men jeg undlader at tage noget iron lige i begyndelsen i hvert fald. Så ja, det er jo nice. Og hvad er det der derovre? Nå, er det rigtigt, det er en villager breeder. Så skal vi lige sætte et kig på den? Det tror jeg lige, vi gør. Det gør vi lige. Og Bis er faktisk lige... Wow, han er oppe på 63 Enderman kills. GG, jeg er også oppe på 58. Men ja, han er der over mig. Fancy. Okay. Well, det er det samme design, som jeg havde inde på Blocks. Bortset fra, at han har bygget, hvor de falder ned her i det her hul. Det er jo det er da meget nice. Boop. Og der kommer kylling. GG. men jeg tror, at vi løber over til min base, fordi jeg har snakket rimelig meget om alt, hvad der er sket her på det seneste. Så vi skal i gang med det her rigtige projekt for episoden. Nej tak. Vi skal i gang med det rigtige projekt for den her episode, så jeg løber over min base, og så begynder vi på det. Hej hej. Problemet lige nu er, at jeg ikke helt ved, hvor jeg kom fra. Om det var til venstre, eller fra venstre side, eller om det var fra højre side. Der er en chicken på det her. Jeg ved ikke helt, hvad står der på det her skilt? Per? Det husker jeg ikke, jeg løb forbi. Skal vi prøve den anden vej? Vi prøver den anden vej. Ja, men sanden, så gættede vi rigtigt. Huha. Vi skal ikke den vej, vi skal den her vej. Okay, vi er nu over i Mesa Biome, og det store projekt for i dagen, eller ja, dagens episode hedder det. Selvom jeg ikke laver en daglig video herindefra, men i hvert fald, den her episode, projektet, det bliver, at vi skal lave en slime farm. Og vi har faktisk en masse personer med til at lave den her slime farm. Per han er med, han sidder og livestreamer lige det øjeblik. Mathias Danmark han er med. Der er nogle andre, jeg tror Peak han vil join på et tidspunkt og snakke noget om. Jeg har dog ingen idé om det. Men der er i hvert fald en masse personer, som hjælper til her. Lige nu så er det kun Mathias Danmark, men jeg ved ikke lige, hvor de andre de løbet hen. Men i hvert fald den her pickaxe, den er ved at løbe tør for durability. Så lige så snart at den er nede på omkring 50, så wow, har jeg ikke nogen sounds på Minecraft? Ja, nu er det bare ekstremt højt, er det ikke? Blocks? Nej, det passer fint nok. Men omkring, når jeg er nede på de 50 durability tilbage, så tror jeg, at jeg repairer den med den her diamond pickaxe, som jeg har heroppe. Så ja, vi skal i hvert fald bare have gravet et kæmpe hul til en slime farm, og så skal vi have bygget lidt mere, så ja, jeg vender tilbage lige så snart, at vi er kommet lidt længere med det her projekt her. Nu Kasper også kommer tilbage, og Dude, han kommer også. Det er et nyt medlem på Cashopia. Jeg tror ikke, at han har været med, eller jeg tror ikke, jeg har nævnt ham i nogle af de videoer, som jeg har lavet herinde fra endnu. Men han er i hvert fald et nyt medlem, så han er rigtig nice. Eller det er i hvert fald rigtig nice.
Men ja, vi skal have gravet det her store hul, så jeg vender tilbage lige så snart vi er nået en lille smule længere med det her projekt her. Så vi ses lige om lidt. Okay, vi er, der er sket noget, og ja, som sagt så sagde jeg i går, eller jeg optog det i går, at vi skulle i gang med sådan et en slime farm, og det skulle, der skulle nok komme masser af clips af det og sådan. Men det var sådan, at jeg skulle spise, og da jeg kom tilbage, så var slime farmen næsten færdig, og bum, i dag, så er slime farmen færdig, og jeg har egentlig tænkt mig at vise den, men der er lige noget andet, som jeg hurtigt vil vise først, fordi jeg er nemlig gået i gang med et andet projekt, fordi at eftersom vi ikke rigtig fik lavet så meget igen, eller det ikke tog så lang tid igen at lave den slime farm for mig, i hvert fald med hensyn til optagning og sådan noget, så gik jeg da i gang med et andet projekt. Og det er det her. Et testroom. Jeg er gået i gang med et testroom heroppe. Jeg synes, det er et meget fedt sted at lave det. Og som I kan se, så er det her starten på det. Og ja, jeg kan egentlig meget godt lide det. Der er plads til testes her. Jeg har målt det op, sådan, så der er mellemrum til nok testes. Og jeg tror, det er mere end nok plads til alle de tests, vi skal have. Og alle de items, vi kommer til at have. Jeg har tænkt, at de her, der går ud her, der skal være lys på en eller anden måde. Og så skal der altså gå nogle stolper ned herude. Og hele vejen ned i vandet. Så det skal vi have ordnet på et tidspunkt. Jeg har også de her æsler og hest og... ja, æsler og hest. Som jeg egentlig har taget hernede fra, for der har jeg nemlig ryddet det helt op. Jeg har ikke ryddet Beaks ting op. Jeg har egentlig ikke rigtig været derovre og kigge, om der er noget, som der er værd at tage med herover. Jeg ved ikke, om han er færdig med at rydde op. Han var over at tjekke det i går, og der var mere, han skulle have med over, og han fik ikke rigtig svaret på det. Så jeg tvivler lidt på, at han skal bruge mere. Så jeg har i hvert fald fået rykket portalen op også, og fået sat en masse nye tests, fordi at vi har så meget crap, som bare skal sorteres, som I kan se. Det skal i hvert fald sorteres derovre. Og ja, lad os egentlig bare komme i gang med det projekt. Men først så skal vi lige hurtigt over og vise den slime farm, fordi det vil jeg rigtig gerne vise til jer. Så der hopper vi lige over. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan huske, at jeg sagde, at for nogle dage siden, så... eller ikke for nogle dage siden. Jeg tror, det var sidste Cassiopeia episode. Der nævnte jeg noget med, at mine frames, de var helt fine igen her i spawnerområdet. Jeg tog fejl. Det var kun lige den ene dag. Hvis vi løber herover igen, så dropper frames det meget, meget lavt igen, skulle jeg mene. Huh? Jo, der gik den ned af. Okay. Det er det, jeg siger. Nu lagger jeg igen. Det er eddermame mærkeligt, jeg fatter det ikke. Men sådan er det åbenbart nogle gange. Så lagger det bare, når jeg kigger den der vej. Hvilket er ret irriterende. Men det gør i hvert fald, at jeg ikke får optaget så meget fra spawn her igen. Desværre. Selvom jeg gerne vil have optaget alt det her, som der sker i spawn. Fordi der sker nemlig ret meget. Men lidt. Hvad? Nå. det var bare Per, der lige blev sprunget af en creeper. Men i hvert fald, den slime farm, den er herovre. Der tror jeg lige, hov, det kan jeg ikke finde ud af. GG, vi løber herovre. Den er hernede i det her store hul, som vi gravede ud. Eller jeg var i hvert fald med til at grave lidt af det i starten. Og der står simpelthen iron golems nede i bunden, som så smadrer de der slime. Og så flyder slime blok, eller de der slime balls, så op til toppen her. Men Mathias har ikke rigtig fået sat en chest herop. Så skal vi lige prøve at hoppe ned og kigge. Jeg ved ikke helt, hvor meget der er at se dernede. Er lyden lidt lav? Huh, I don't know. Nu skruer vi lidt op for det. Men i hvert fald her, så kan I se, der er en masse iron golems, og jeg skulle mene hernede. Og der kører en, der kører sådan en minecart rundt og samler det hele op. Den kan man også høre. Jeg kan i hvert fald. Jeg ved ikke, om I kan høre den. Redstone. Okay, men den er i hvert fald færdig. Og ja, der kommer ikke så mange slimes lige nu. Men jo. Hvad? Nej. Åh, det var bare partikler for den der. Jeg troede lige, der var en slime. Men jeg tror bare, man skal stå lidt af AFK eller sådan noget. Ja, det kunne være meget nice, hvis der var glas her, så man kunne kravle op ad siden. Og så se, om der var kommet nogle slimes på nogle af platformene. I don't know.
I don't know. Men ja, nu skal vi lige op herfra igen. Sådan der. Goodie. Men det er egentlig sådan, den fungerer. Der er ikke sådan rigtig nogen slimes lige nu. Nå, men, men jeg synes egentlig, det er meget nice. Det er et fedt design, synes jeg. Jeg kan meget godt lide det. Og her, der har vi alt det, som vi gravede ud. Hvad står der? Mathias kiste. Swag. Okay. Wow. Der er bare vand her i. Okay. Men vi hopper tilbage til testroomet, og så bygger vi lidt mere på det. Og så vender jeg tilbage lige om lidt. Så ja, vi ses lige om lidt. Okay, alle sammen. Vi er ude for at nakke en endermand. Og jeg kan ikke finde den. Den skulle vist være her et sted i nærheden. Jeg leder. Vi skal være meget, meget stille. Fordi ellers så opdager den også. Vi skal også lige drifte dem her. Jeg ved, at den teleporterede herop et sted. Der var den. Kan I se den? Den er dernede. Den er lidt sur. Vi laver noget træparkour her. Og vi fejler. Vi kravler op igen. Den hørte os måske. Det er ikke så godt. Kan vi kravle op igennem træet her? Det tror jeg ikke, vi kan. Hvad skete der? Teleporterede den? Faldt den ned? Den er der stadig. Okay. Prøv igen. Nu kunne vi godt. Den har set os. Den har set os. Vi laver et... Hatcha! Vi fik den. Yes. Nice. Okay. Altså, jeg går ikke efter... hvorfor er der så mange kyllinger her? Nå, jeg har i hvert fald fået lavet det her. Med stolperne her. Jeg ved ikke, om jeg skal have noget lys nede på den. Wow. Okay, vi skal op i sikkerhed. Vi skal op i sikkerhed. Men jeg har i hvert fald fået lavet sådan, så den sidder fast nede i... nede i bunden. Hvis man kan sige det sådan. Jeg ved ikke helt, hvordan det ser ud oppefra. Men nedefra, det ser egentlig fint nok ud. Nu skal vi bare lige finde ud af at komme op. Sådan der. Som I kan se, så ser det ikke så godt ud igen her. Men det er vel fint nok. Tror jeg. I guess. 2, 4, 6, 8, 10. Skal lige have det her 10 af dem her. Måske skulle vi bare lave den ud af dark oak i stedet for. Sådan der. Så gør vi det sådan her. Sådan der. Goodie. Burde vi lave den sådan, så at de her lys, der kom her, de var sådan en tand højere. Vi kan godt lave dem sådan her. Sådan der. Sådan der. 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 Og der. Det er bare lidt nemmere at zoome ind, faktisk. Bum. Bum. Nej. Forkert. Sådan der. Nu skal vi bare lige have nogle, noget glowstone op på toppen, hvis vi har noget. Lad mig se. Så skal vi bare tage fakler. Nej, fakler det er bare grimt op på den top, tror jeg. Vi har to glowstone der. Hvad er det? To. Plus... En. Plus... Eller hvad er det der? Golden Horsehammer. Okay. Hvad var det, vi ledte efter? Glowstone. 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 Jeg tror bare ikke lige, vi har nok. Vi skal bruge 10. Her der har vi 7. Det kan vi ikke, kan vi? Nej. Det er noget lort. Jeg tror ikke, vi kan det her. Vi skal i hvert fald bare lige have lidt mere, så. Hvis det er. Så gør vi sådan der, så kan vi tage 2 på en gang. Eller 4 hedder det så. Sådan der. Ej, vi er helt klart ikke nok. Vi skal bruge 3 mere. Sådan der. Okay, vi skal ned i Nether lige hurtigt og have noget mere glowstone. Og ja, og så kommer jeg tilbage.
Okay, jeg kan ikke se noget glowstone. Vi må vel bare på opdagelse. Ud i verden. Eller. Ja. Ud i helvede og finde noget. Finde noget glowstone, ikke? Så. Lad mig se. Au. Åh nej, jeg kan høre en gast. Au. Sådan der. Der har vi den. Så skal vi lige lave MLG shot på den. Kom så her, lille fætter. Tør vi løbe over her? Ja, vi gør. Oh shit. Au. Skyd så. Au. Kom så, kom så, kom så. Nix. Oh shit. Vi falder ud over, kan vi ikke? Wow. Det er farligt sted det her. Og vi kan miste alt. Og vi kan overleve. Vi får ikke engang så meget ud af det egentlig. Hvad skal vi egentlig bruge det til? Wow. Fuck. Shit. Jeg kan ikke se noget. Kom så, kom så. Wow. Hvor er du? Jeg kan ikke se så meget for alt det her. Wow. Au. Det gør ondt det her. Au. Gå lige væk. Wow. Wow. Kom så, kom så. Nej, det var tæt på. Jeg kan bare ikke det her. Vent, er der en anden en? Wow. Det er farligt det her. Nej. Kom så. Og hop. Nej. Okay. Skal vi ikke lige slukke noget af det her? Au. Ja, den har vi. Okay, den her den har vi. Wow, nej. Har vi. Kom så. Kom så. Kan vi ikke godt få dig? Kan vi ikke få dig? Au, går det væk? Okay, nu har vi den. Nej. Wow. Shit. Hvorfor står vi os herude? Kan vi ikke gå tilbage? Ah! Vi brænder. Vi skal lige have noget regen i gang. Det er det intenst. Nej. Det eneste vi skal have, det er noget glowstone. Og der er noget derovre. Og derovre. Der kommer vi ikke over. Gør vi? Måske kan vi godt komme herover. Bare en lille bitte smule farligt. Jeg hader nether egentlig. På den anden side så er det også meget sådan, hvad kan man kalde det, svært at være hernede. Det er udfordrende. Og det er også meget sjovt nogle gange. Men det er ikke sjovt at dø. Det er aldrig sjovt at dø. Det er ikke godt. Okay, skal vi op og have noget af det her glowstone her? Eller er det for farligt? Jeg tænkte, hvis vi faldt ned og døde. Jeg har ikke noget fædreforning. Vi bliver nødt til at blokke sig med det her, så. Er I klar? Så lige render distance lidt op. Sker der noget? Skal lige have renderet det hele. Eller ikke renderet. Der har vi det. Tager det lige med silk chat. Okay. Jeg kan meget godt lide den her texture pack. Det ser godt ud det her. Magma Q. Der står et crafting table. Nej, hvor fint. Nej, hvor fint. Nu skal jeg bare lige ned igen. Hvordan kommer vi derover tilbage? Okay, jeg tror heller ikke det her netherklip, det skal være for langt igen. Fordi at ellers så bliver det bare en mega lang episode. Det kan vi ikke. Så jeg tror jeg cutter her. Og så vender jeg lige tilbage, når jeg har fået bygget lidt mere på det testroom. Fordi vi skal helst være færdige med det i den her episode. Så ja, jeg vender tilbage lige om lidt.
Okay, alle sammen. Testrummet, det er næsten færdigt. Vi skal bare lige op og have sat kronen på værket, så at sige. Vi skal nemlig lige hurtigt have sat den her guldblok oppe på toppen af det hele. Bum. Den er done. Testrummet er færdigt. Vi skal bare lige have fjernet alt det her jord, og så kan vi gå ned og kigge på det. Sådan her. Og er I klar? Jeg har fjernet stolpen nedenunder, sådan så det ikke, jeg synes det så lidt dumt ud. Men sådan her ser det ud. Hvad synes I? Hvad synes I om det her testroom? Jeg ville gerne have haft nogle stolper ned, men jeg fjernede det der andet ned, fordi det var grimt. Synes jeg selv i hvert fald. Så vi skal måske have fundet på en anden måde, sådan så det ikke ser så urealistisk ud. I don't know. Måske noget som, I don't know, nogle balloner eller noget, som for sjov kunne holde det oppe. Et eller andet, så det ikke ser så urealistisk ud i hvert fald. Men det er meget fedt indvendigt. Det ser sådan her ud. Og så skal der være item frames heroppe i toppen. Det er jo nice. Og så har vi crafting her i midten. Plus vi har det nede i gulvet. Og så skal jeg simpelthen have haft... jeg vil faktisk gerne have en indgang ind her, tror jeg. For enden ind til et andet lille bitte rum, hvor at der er noget... Eller faktisk ikke et rum, måske bare lige en lille indhulning her, hvor jeg kan have sådan noget furnace noget, hvor det faktisk er automatisk og ikke bare en væg med furnaces. Så det er en idé. Har jeg min render setting meget høj? Ja, det har jeg. Okay, men ja, det er testroomet. Det er dagens, eller ikke dagens episode. Det bliver ved med at sige det rigtige ting. Jeg skal faktisk have flyttet alt dem her, men det gør jeg ikke i episoden. Det gør jeg sådan off cam. Men ja. Det var egentlig episode 4 af Cassiopeia. Hvis I godt kunne lide den her video, så må I meget gerne give den et like. Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Ja. Vi ses i min næste video. Hej hej.